Okay. Nice. Hej, drenge og piger. Velkommen til Black This Fall. Så det skal definitivt være for nok blive spændende. Det er sådan lidt gysersgenre, hvis jeg ikke skulle tage meget fejl. Så ja. Sådan der. Meget bedre. Så håber naturligvis, jeg sidder behageligt i alt det der snask. Og ja, lad os simpelthen do it. Interessant. Right then. Okay. Jump. Okay. Go, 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 go. No. I'm gonna die again. That was a close one. But now? Again. Jeg troede rent faktisk, at jeg skulle styre en dreng, hvis bare jeg har set nogle billeder. Det kan være, det er ham, jeg skal styre først, jo. Oh. A girl. Is locked. Okay. No. Come on, pop it up. No, you can't get fed. Oh. Okay. Damn. All right. Nu skal jeg have grillet toast. Run.
er så cool. Jeg ved, det kan godt være, at man styrer hende i starten, tænker jeg. Det er godt nok det der limbo, jeg tænker på. Der styrer du i hvert fald en dreng, ved jeg. Hey, I should not run. Okay. Jeg tror, det gjorde en forskel, men nej, åbenbart ikke. Go, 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 go. Nej, jeg prøver bare at tage chancen til at finde, jeg skulle nok ud af det. Det virker som om det er sådan et 50-50. Så ved jeg sgu ikke, hvad jeg skal her. Okay. Jeg skal vente på det helt rigtige tidspunkt for at kunne få lov, tror jeg. Se. Ja, yeah, go, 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 go. Virkelig? That is not dead. Smart. Der vil jeg tro. Lige få gjort sådan her først. Shit. Okay. Så jeg skulle... Men... Kan jeg... Try it. No. Det burde kunne lade sig gøre nu. Der går, det skulle være fint. Hmm.
Op, en gang mere. Så langt, så godt. Are you gonna shoot me? Spawn. See you on that? Vigget? Oh! Wow! Alright then! Ja, ja. Undrer mig, at der ikke er noget... historiemæssigt eller noget som helst. Min optagelse er, som det skal være. Wow. Super! Okay, I should duck. Down? Oh, go, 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 not down! Go! No, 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 go, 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 go! Come on, come on! Do it. Oh! Burned it! Go, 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 go! Tag den teknologi. Oh. Mask. En mere. To gange mere. Alrighty then. Wow. Det minder mig om et zombiespil, der minder om sådan her også. Oh, okay, jeg tror, jeg skal op ned til ham. Der er ikke nok knap eller håndtag som sådan. Nå. Oh. Yeah. Give me that. I gonna need it. No way.
Kan jeg actually styre dem nu? Hop. Jeg skal bare finde ud af, hvilken knap jeg gør hvad. Nej. Først. Nej. And this one now? Okay, så den rykker frem og tilbage. Men hvad gør den her så? Okay, så har jeg måske brug til at dyre det. Kan jeg gøre det nu? Let's see. Why not? Okay.
Jeg ved ikke, om jeg skal igennem, eller om jeg skal øverst. Skal jeg vente på det helt rigtige tidspunkt til at gå under og holde øje med, at den ikke kører på ham, så jeg kan sende ham derover til, at han kan åbne døren for mig. Okay. Kom væk fra den, så jeg kunne komme til at komme over på den anden side, og så gør det. Det er jo godt. This is so annoying. What the f- Come on. Do it. Hmm. Jeg sidder ikke godt nok, og ikke hvad jeg skal.
Hold nu op. Come on. Ja, come on. Kan jeg sige. Why is not working? Okay. So I can jump. Okay. So what now? Nej, okay, det var bare mit gæt. Nej, så ved jeg ikke, hvad jeg skal her. Det var det. Jeg ved ikke, om der er noget forskel. Jeg skal actually tjekke, om den har gemt. Åh, fedt. Skal jeg gøre det hele en gang til? Nice. Jamen, så håber jeg da på, at jeg kan finde ud af det til næste gang. Det skal nok blive spændende. Men ja, tusind tak fordi I sidder med den her gang. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg tilbage på din skærm. Så godt på en anden uge til næste gang. Og så også for at lige ramme klokken, så jeg kan glemme noget. Hej med jer.